Sidste advarsel, Billy. Hvad fanden laver du, mamma? Leder efter min spandar. Glem nu den skide spand. Lad mig sætte dig ned, så laver noget ordentligt morgenmad til dig. Få så de støvler ned. Har du set min spandar? Billy, kom ned nu, ellers vanker der. Kommer nu! Kom så, I små dårlige røvhuller. For fanden, det er boksning, det her. Okay, ned på gulvet og tag 20. Nej. Og hvad fanden er det for en tid at komme på? Se så for klæder. Er det nødvendigt? Ja, hvor fanden er det nødvendigt? Du har jo ikke bokset endnu. Vi er jo næsten færdige. Se så for klæder om, eller jeg river hovedet af dig. Au! Du har skudt en af mine tænder ud. Ja, så du skulle nok fortjene det. Kom herover. Hey, Michael! Jamen, jeg skal på toilettet, sir. Det er ikke min skyld, jeg kom for sent. Jeg var nødt til at tage mig mormor. Ja, jeg skal fandme give dig mormor, skal jeg. Tror du, jeg gør det her for min fornøjelses skyld? Mamma, skal fandme tro, du ikke kunne lide at bokse. Kan jeg heller ikke. P.L. Gibson, hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Jeg er lige glad om din mor, som er spastik, og du skal have sko på. Husk, at I skal balancere. For så vil hele salen applaudere. Husk den gyldne regel, piger. Aldrig sætte sit lys under en skæppe. Lige meget hvor stor den skæppe er, Tracy Atkinson. Ikke alle sammen. Jeg fatter ikke, du gider gå der. Du er pisse dårlig. Det lader jeg mig. Og jeg har ligesom ikke noget valg, vel? Debbie, få så røven i gear. Hvordan kan du have hende ud? Hey, hvad vil du sige, hvis jeg tænker dårligt om din mor? Min mor er død. Vi ses.